Det bliver meget mere spændende. Det er Jeg holder. Du skulle sætte dig ned, Frederik. Flot. Det ved jeg ikke. De er altid væk, hver gang man får altid. Jeg læste, at der kom snestorm igen. Men jeg kan lige se nu her. Nej, Tommy, du siger det igen. Godt, Mikke. Hej, Lukas. Så kan jeg følge jer ud. Har han været oppe og ringe hele dagen? Nej, det er ikke. Vi har spillet lidt klaver. Hej, Lukas. Så går det sådan her. Det var da utroligt, som du går i stå. Så må fat med. Så siger du det farvel til jer. Farvel til jer. Og så siger Thomas farvel, Lukas. Så siger Thomas farvel, Sanne. Vi ses. Hvad krammer du, Lukas? Vi skulle da heller lige have haft et billede af Thomas krammet. Og hils din fader. Jeg regner med, at han godt var vores ting, der er spillet. Ja, tak for nu, Lukas. Ha' det godt. Hej. Hej. Kom Simon også og sagde farvel? Mhm. Hvad var det? Jo, så kunne han ikke nå det. Han ville gerne skære. Og der er det! Han ville gerne Thank you.
Mor, døj mig at lave et klip. Tjek. Lukas med sangen Stay.